I dag er det Maxas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig. Jeg ved dejlig chokolade. Det er min fødselsdag i dag. Så har du gave med til mig. Så ligger jeg bare med Simba. Ikke steg. Oh. Nå. Til Maxa. Lad os se, hvad der er her i. Rigtig god til åbning. XD. Tillykke. Stort tillykke med fødselsdagen. Du er nu i level 23. Hilsen Maxa.dk. Big Shield for Big Boy er nu udkommet på Maxa.dk og kan købes nu. Af hvad? Hvad er det for noget af det her? Lad os se, Simba, er du klar? Skal du også lige op, Simba? Og sådan der. Ej, oh my god, man. Big Shield for Big Boy. Ej, hvor fedt, man. Det kan nu købes på maxa.dk. Big Shield for Big Boy. Så kan jeg også få jeres eget navn bagpå. Ej, det er fedt. Det kan noget, det her. Hvad er den anden, så? Gaver. Yetcha. Hype it up. Let's go, man. Big Shield for Big Boy, også i hættetrøje. Ej, hvor fedt, man. Det må jeg hellere lige prøve. Jeg tænker lige, jeg skal lige have dem her på med det samme. Det er som sagt mit nye merch, og jeg er virkelig, virkelig tilfreds med det her. Big Shield for Big Boy. Det er noget, jeg har sagt super lang tid, ligesom Big. Endelig kom det ud. Som I kan se her, så er det mig, der holder et Big Shield. Der står Big Boy her. Og så står der altså Big Shield her. Og så drikker jeg altså et shield. Big Shield for Big Boy kan nu fås på maxa.dk. Der er link i beskrivelsen. Og blive den første til at blive Big Boy. Så endnu en gang tusind tak, fordi jeg gad at se med i den her video. Det er sådan lidt en SketchUp-agtig video, men ja, jeg synes sgu det griner. Nu når jeg har fødselsdag, så gør jeg et eller andet sjovt ud af det. Så jeg håber, I kunne lide den her lille sketch-video her. Og så kommer I lige til at se sådan lidt fraklip lige om lidt. Det er Maxas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig. Jeg har lige glemt noget. Hvad? Vi skal jo lige have lavet thumbnail med pakkerne. For helvede. Det kan vi lige hurtigt lave.